Jeg skal sige noget om et emne, som hedder Hvide Korset. Og det er jo lidt sjovt emne, fordi normalt, når jeg tænker på korset, det ved jeg ikke med dig, men normalt, når jeg tænker på korset, så tænker jeg på Jesus, der hænger på korset. I aften, der skal jeg faktisk ikke sige så meget om det, men der skal jeg sige noget om dem, der er ved siden af ham. Og jeg skal faktisk sige noget om tre personer, som er ikke lige der på Jesu kors, men ved siden af. Og den første, jeg gerne vil sige lidt om, det er Johannes. Han er disciple af Jesus. Han har fulgtes med Jesus i 3 år. Og han er en rigtig fin fyr. Han er faktisk den eneste af disciplene, som fulgte med Jesus ud til korset. Det er i hvert fald den eneste, vi hører om, er der sammen med Jesus. Alle de andre er flygtet, eller hvad de nu er. Men Johannes, han er den gode, pæne dreng i klassen, som virkelig vil det her med Jesus. Jeg synes, han er en rigtig spændende fyr. Jeg synes, jeg kender mange, der egentlig godt kunne minde om Johannes, når vi sådan hører om ham. Johannes, han gør aldrig noget dumt. Han hugger ikke lige et øre af, ligesom Peter er en soldat eller noget lignende. Han har virkelig fundet ud af, hvad vil det sige at være Jesu disciple på mange måder. Alligevel så er det faktisk sådan, at han har ikke lært det vigtigste endnu, og det er det, vi skal høre lidt om nu. Det er jo en lidt spøjs situation. I nat klokken 4:30, der tager jeg til Etiopien. Det er ikke sådan helt vildt timet og tilrettelagt, at det lige er i nat, jeg skal det, når jeg skal tale her i aften, men det skal jeg altså. Og jeg glæder mig helt vildt. Men så er der en del mennesker, de har sagt til mig, du skal bare vide, at når du tager til Etiopien, så kommer du hjem, og så er du forandret. Det synes jeg jo egentlig er en lille smule mærkeligt at tænke på. Altså, jeg har lært en masse om Etiopien. Jeg har læst en masse om Etiopien. Jeg har mødt et hav af mennesker, der har været der. Jeg har også mødt et hav af etiopier. Her i Danmark godt nok. Og alligevel så siger de, at du vil være forandret, når du kommer hjem. Så altså, selvom jeg har lært nok så meget, så er jeg altså nødt til at komme derned for at blive forandret. Og det er faktisk det samme med Johannes, og det kan være det samme med os. Johannes, han har lært en masse om Jesus. Han kendte Jesus bedre end nogen anden, faktisk. Men lige præcis ved korset, der bliver han forandret. Og sådan kan det også være med dig og mig. Du har måske hørt om Jesus i mange år. Hørt meget om, hvem han er. Men jeg vil bare gerne stille det her spørgsmål. Har det så forandret dig? Eller har du bare hørt en masse? Nu skal vi se et videoklip fra filmen The Passion of Christ. Den egner sig bedst til at blive vist på et andet tidspunkt af året, hvor der ikke er solskin, fordi den er en lille smule mørk. Det vil jeg gerne advare om. Specielt de første 10 sekunder, så bliver det lidt bedre. Prøv at følge godt med, fordi her skal vi møde de tre hovedpersoner, vi skal høre om nu her, nemlig Johannes. Og så de to røvere på hver sin side af korset. Læg godt mærke til, hvad der sker. Jeg håber, I kunne se noget. Det kan jeg ikke heroppe fra scenen. Det lød bare meget, meget mærkeligt. Men vi møder jo også Johannes her. Han kendte Jesus. Og alligevel så er det lige præcis her, at der er nogle ting, som går op for ham. Her ved korset. For her kommer han til at tænke på det, som der skete aften før. Han synes, han kendte Jesus rimelig godt. Men lige præcis der ved korset, der finder han ud af, at han har brug for det, der sker der. Jesus, han siger aften før, at det her, det er mit blod, som gives til jer, til syndernes forladelse. Og lige præcis der ved korset, så finder Johannes ud af, jeg kan jo ikke blive frelst. Jeg kan ikke få syndernes forladelse, hvis ikke det helt forfærdelige, der sker med Jesus op på korset. Hvis ikke det sker, så er der ingen frelse for mig. Det er fuldstændig lige meget, om han har kendt Jesus i 3 år. Det er fuldstændig lige meget, hvor god han er. Det er det der op på korset, der tæller. Det forandrer ham fuldstændig. Og det ved jeg ikke, om du har oplevet. Jeg faldt over noget meget mærkeligt hos Johannes.
hvis nogen af jer har læst i Johannes evangeliet, så finder man ud af, at Johannes han omtaler sig selv i tredje person. Han kalder aldrig sig selv for jeg, eller sig selv for Johannes, men han omtaler sig selv som den disciple, Jesus elskede. Den disciple, Jesus elskede. Det er en mærkelig måde at omtale sig selv på. Hvis jeg skulle have præsenteret mig selv og sagde, hvem er du? Jeg er den, Jesus elsker. Det kunne jeg egentlig godt have valgt at sige, fordi det er faktisk rigtigt, og det betyder noget helt vildt afgørende for mig også. Når Johannes han kalder sig selv sådan, er det så fordi Jesus han ikke elsker de andre? Nej, det er det jo ikke. Det er fordi Johannes han har fået et helt afgørende møde, en forandring i hans liv, som han omtaler på den måde. Det er lige præcis for den scene, vi så her ved korset, at det sker. Hvis du har spurgt Johannes et par dage før, så vil han have svaret noget helt andet. Og hvorfor siger jeg det? Jo, det siger jeg, fordi det er faktisk først, da vi i Johannes evangeliet læser om korsfæstelsen, at Johannes han begynder at bruge sig selv, eller bruge den titel om sig selv. Jeg er den disciple, Jesus elskede. Lige der ved korset, så får han et helt nyt syn på sig selv, en helt ny identitet. Jeg er jo ikke bare Johannes, der er fisker over fra Kapernaum, og har en bror, der hedder Jakob. Det vigtigste, der er at sige om mig, det er, jeg er elsket af Jesus. Og sådan præsenterer han sig selv. En voldsom forandring. Er der sket det for dig også? Kan du sige, det vigtigste, der er at sige om mig, det er, at jeg er elsket af Jesus, for jeg har fået syndernes forladelse der på korset. Alt andet, det tæller ligesom ikke. Det er simpelthen bare fornemt at være en Johannes, som han var før. Sådan en fyr, der opfører sig pænt altid. En fyr, som altid gør det rigtige. Han banner ikke. Han gør ikke noget forkert. Men ved I hvad? Det er faktisk utrolig nemt, også for dig. Det er utrolig nemt at opføre sig pænt. Det er, tro mig, også utrolig nemt at lade være med at bande. Det kræver faktisk ikke særlig meget øvelse. Det er så nemt. Men det tæller bare ikke, når det handler om frelsen og tilgivelsen. Hvor pæn du er. Der er der kun én ting, der tæller. Og det er, at Jesus han døde for dig på korset. Det er derfor, der er sket sådan en forandring for Jesus, for Johannes. Og hvorfor kan jeg sige det? Jo, fordi det siger han faktisk selv. I 1. Johannes brev, der skriver han sådan her. Jesus, hans søns blod, renser os for al synd. Det er ikke hans pænhed. Det er Jesu blod. Hvis vi siger, at vi ikke har synd, fører vi os selv på vildspor, og sandheden er ikke i os. Altså det her med synden, det var ikke så vigtigt for ham førhen. Det var bare at opføre sig pænt. Men nu har han set, fordi Jesus sagde det til ham. Du har brug for mit blod, pagtens blod. Og hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os fra al uretfærdighed, siger Johannes videre. Hvor har han lært det henne? Ja, det lærte han lige der ved korset. Der forandrede hans liv sig. Og der må du også hen. Du er nødt til at se, at der er ikke andet, der tæller, når det handler om frelse og syndernes tilgivelse, end det, at Jesus dør for dig. Johannes han kunne godt have tænkt, alle de andre kunne have brug for det, men her så han, jeg har brug for det. Og det har du og jeg også. Og du kan faktisk, som Johannes han siger her, bekende din synd, og så vil Gud også tilgive din synd. Så vil han også frelse dig. Det kan du gøre lige her i aften, på din stol. Du kan også gå ud i samtalebussen, i cafébussen, og tale med nogen derude, og bede sammen med dem. Måske så vil du opleve det samme som Johannes, at der sker en forvandling, en forandring af dit liv, ved at se på, hvad Jesus har gjort.
Den anden person, vi skal se, det er ham, vi har et billede af her. Det er den her røver, som i filmen her bliver kaldt Gesmas. Han er noget anden type end Johannes. Han er faktisk hans direkte modsætning. Han sætter ord på noget, som desværre er utrolig nem at genkende. I hvert fald for mig. Måske også for dig. Han siger helt lige ud, Jesus, hvis du virkelig er Guds søn, så må du bevise det. Har du nogensinde tænkt sådan? Måske endda, da du sad og så klippet. Kunne Jesus ikke lige bevise, at han altså er Guds søn? Sådan tænker jeg indimellem. Jesus, han har faktisk bevist det. Selvom at soldaterne ikke kan se det, og selvom ham her røveren, han ikke kan se det, så har Jesus faktisk bevist, at han er Guds søn. Nu kommer der en lidt længere udredning. Men altså, Jesus er en historisk person, der levede i Nazaret, kom fra Nazaret, og levede i Israels land for 2000 år siden. Det kan faktisk ikke diskuteres. For ikke ret mange uger siden, der var jeg til en debat med formanden for ateistisk selskab i Danmark. Man kan nok ikke finde nogen person her i Danmark, som så klart som ham vil sige, jeg tror ikke på Gud, og jeg kunne aldrig finde på det. Så blev han spurgt om, hvad mener du egentlig om Jesus? Mener du, at han er en historisk person, ligesom Cæsar i Rom og så videre? Eller mener du, at det hele er opdigtet? Og så siger han, jamen selvfølgelig er han en historisk person. Det kunne ikke være mere velbevidnet. Jeg tror bare ikke, at han er Guds søn, siger han så. Jesus er faktisk en historisk person. Det beviser jo så ikke, at han er Guds søn. Kunne han ikke bare bevise det, Jesus? Jo, det har han faktisk gjort. Og beviset, det er, at Jesus opstod fra de døde. Fordi det kan kun Gud. Da han opstod, så blev han set af en masse mennesker. Og de har faktisk skrevet det ned. Og de har fortalt om det. Og det er faktisk bevis nok i sig selv. Det siger Jesus for eksempel, han siger på et tidspunkt, hvor han bliver bedt om at bevise det hele, så siger han, en ond og utro slægt kræver tegn, men den skal ikke få andet tegn end profeten Jonas' tegn. For som Jonas var i buen på havdyret i 3 dage og 3 nætter, sådan skal menneskesønnen være i jordens skød i 3 dage og 3 nætter. Tegnet, siger Jesus, det er altså, jeg skal være begravet i 3 dage, så skal jeg opstå igen. Det er det tegn, han vil give. Jeg vil garantere for, at der er nogle af jer, som har tænkt på et eller andet tidspunkt, Jesus, nu vil jeg gerne vide, om du er her, eller Gud, nu vil jeg gerne vide, om du er her. Så er I måske foldet jeres hænder der ved sengen om aftenen, og sagt, Jesus, hvis du er der, Gud, hvis du er der, så giv mig et tegn. Og så blinker natlampen. Eller der lyder et eller andet rabalder udenfor. Og så tænker man, var det nu et tegn fra Gud? Og nu kan man måske godt tro det, men alligevel så kan man også blive i tvivl bagefter. Fordi hvad er et tegn egentlig, som ikke kan modsiges? Som man ikke kan blive i tvivl om? Hvis Jesus skulle overbevise os på den måde, så skulle han jo skabe buller og brag for hver eneste af os, hver eneste dag. Hvis ikke vi skulle tvivle på det. Men tegnet, som han har givet os, det er faktisk givet en gang for alle. Jeg brød døden. Jeg stod op. Og det er velbevidnet. Derfor vil jeg gerne sige til jer her i dag, at det her med tro på Jesus, det handler faktisk ikke om, hvor fed du synes, at musikken er, eller lovsangen, eller hvor meget du kan mærke, at Gud er hos dig. Det handler faktisk ikke om, hvor overbevist du er om, at det her det føles helt rigtigt. At tro på Jesus, det er faktisk et historisk spørgsmål, og det lyder måske en lille smule mærkeligt. Men det er faktisk et historisk spørgsmål, fordi det handler om, hvem mener du, at Jesus han var? Mener du, at han var Guds søn, eller mener du, at han ikke var? Det er faktisk det, som Jesus han kigger på, når han skal se på frelse også. På et tidspunkt der spørger han sin disciple, hvem siger folk, jeg er? Så siger disciplen Peter,
du er den levende Guds søn. Og så siger han, ja, det er lige præcis det, det handler om. Det vil jeg bygge min kirke på. Den bekendelse er den sande bekendelse. Du er den levende Guds søn. Kan du sige det om Jesus? Det er det, det handler om. Så kan det godt være, at der er dage, hvor det ikke lige føles som om, at han er helt vildt almægtig og stærk og kærlig, og hvor han ikke lige er nær. Men han er stadigvæk Guds søn. Den her anden røver, eller den her røver, som hænger heroppe på korset, han stiller nogle gode spørgsmål, men der er faktisk også et svar. Så er der en røver mere. Det er den tredje røver, som vi ser et billede af her. Han ser jo egentlig det samme. Jesus, der hænger der på korset. Og han ser noget andet. Han anklager ham ikke for at skulle bevise noget som helst, men han siger det her, han har jo ingenting gjort. Og så beder han Jesus om at forbarme sig over ham. Man kan godt undre sig over, at han ikke beder Jesus om at redde ham ned fra det her kors i stedet for, hvor han hænger og pines. Det gør han ikke. Han beder Jesus om, vil du ikke forbarme dig over mig? Den her fyr her, han er ingen helt. Han er en kriminel, det er derfor han hænger på korset. Måske er han i virkeligheden hamrendes usympatisk, selvom at vi synes, at det var da den fantastiske bøn, han kom med. En af de mest usympatiske mennesker, jeg har hørt om, ham vil jeg gerne fortælle om lidt nu, og der kommer et billede af ham her. Han er en ret spøjs fyr. Gammel mand, han hedder W.C. Fields. Han var komiker og filmskuespiller, og han var sådan ret kendt for at være en drukkenbold. Og han sagde nogle ret fantastiske ting. Nu får jeg lige et par citater fra ham her. Stol aldrig på en mand, der ikke drikker. Det er jo sådan hans forhold til alkohol. Så hans forhold til kvinder, det var også sådan lidt specielt. Jeg har det med kvinder som elefanter. Jeg kan godt lide at se på det, men jeg vil nu nødig eje en. Så kunne man tænke, men hver har da et blødt hjerte for dyr og små børn. Det har han ikke. Han siger, en mand, der hader små børn og hunde, kan ikke være en helt skidt person. Se, det er W.C. Fields. Et par dage før, at han døde, der kom en af hans venner og besøgte ham på hospitalet. Så opdagede han, at Fields han sad og læste i Bibelen. Så spurgte han ham, hvorfor i alverden læser du i Bibelen? Og så svarede han, jeg prøver at finde en smutvej. Jeg prøver at finde en smutvej. Han var godt klar over, at med det liv, han har levet, der havde han ikke på nogen måde fortjent sig til, at Gud skulle give ham evigt liv. Jeg kan godt blive lidt forarvet over, hvis Gud han vil lukke ham her Fields ind i himlen, for at være helt ærlig. Det ved jeg ikke, om du kan mærke hos dig selv også. Hvad er han for en snylder? Hvad er han for en bedrager? Hvad er han for en usympatisk type? Og så har de helt sikkert også tænkt om den her røver her. Ja, nu kommer han lige her i sidste øjeblik, og så vil han lige have tilgivelse og frelse, og hvad ved jeg? Men han har ikke fortjent noget som helst af det. Men ved du hvad? Det er lige sådan, det er. Det er også sådan, det er med dig. Du har overhovedet ikke fortjent tilgivelse. Du har overhovedet ikke fortjent frelse. Ikke det mindste mere end W.C. Fields eller den her røver, der hænger på korset. Det er lige så ufortjent for dig. Men Jesus, han tilbyder dig tilgivelse og frelse. Alligevel helt ufortjent. Har du forstået det? Helt ufortjent. Det er ikke fordi, du har lavet være med at bande, eller fordi du opfører dig pænt. Det er ikke fordi, at du er kommet her på Å Festival. Det er helt ufortjent. Jeg synes, der er noget fantastisk. Jeg ved ikke, om vi kan gå tilbage til det billede, der var der lige før med ham her røveren, der hænger på korset. Der er noget helt fantastisk over, den her røver, han hænger der på korset. Og han har navler i begge hænder. Han kan ingenting gøre. Han kan ingenting give til Jesus. Han kan ikke løfte sine hænder i lovsang, så det kunne frelse ham.
Han kan ikke give Jesus en fin gave. Han kan ikke gøre noget næste kærligt. Han hænger bare der med navler i hænder og fødder. Han kan heller ikke løbe nogen steder for Jesus skyld eller sådan et eller andet i en eller anden fin tjeneste. Han kan ingenting. Og lige præcis der ser han måske hans egen svaghed og hjælpeløshed, og at der ikke er noget som helst andet, der kan redde ham end Jesus selv. Og det håber jeg simpelthen sådan for dig, at du her i aften, at det er gået op for dig, at du kan heller ikke fortjene dig til noget som helst. Du har brug for at være ved korset. Du har brug for, at Jesus tager din synd. Jeg håber, at du har fået en identitet, eller at det mest afgørende for dig er, jeg er elsket af Jesus, som Johannes, han altså skriver om sig selv. Jeg håber, at du her i aften tager stilling til, hvem mener jeg, at Jesus er? Når jeg sådan kigger ud over forsamlingen her, så vil jeg bare sige, der er mange af os, der har kendt Jesus som barn på en eller anden måde, men jeg kan se, at I er nu gamle nok til selv at tage stilling. Og når nu du er blevet gammel nok, har du så fået taget stilling? Hvem mener du, at Jesus er? Er han Guds søn? Har han fået lov til at forandre dig? Har han taget din søn? Om så Jesus har død 1000 gange, så vil det jo være fuldstændig ligegyldigt, hvis ikke han er død for din søn. Og så håber jeg, at du vil være i den situation, eller den position, som røveren er. Jeg har ingenting at give dig, Jesus. Men vil du ikke godt frelse mig alligevel? Vil du ikke godt give mig evigt liv? Og det kræver ikke andet, end at du beder ham om det. Så lad os slutte af med det, med at bede sammen. Der vil blive lidt stillhed, så du selv kan bede. Du kan også bare bede med på det, jeg beder. Men jeg laver sådan lidt stillhed mellem det, vi beder om. Jesus, vi beder dig om, at du må forandre vores liv dagligt, så vi ser, at vi er elsket af dig. Så det bliver det vigtigste, der er at sige om mig. Jesus, vi beder dig også om, at du må vise os, hvem du er, når vi tvivler, og når der sidder sådan skepsis i os, jamen Jesus, vil du ikke godt bevise det lidt mere klart, at vi så må se på, det er faktisk beskrevet, at du brød dødens magt en gang for alle. Hjælp os til at tro det, fordi du ikke kan bevise det igen og igen og igen, uden at vi kommer til at tvivle igen og igen og igen. Hjælp os til at tro, Jesus, at du er Guds søn. Og Jesus, så takker vi dig for, at din frelse, den er ufortjent. Den er lige så ufortjent for mig, som for røveren, som for Fields. Og alligevel så giver du den til os, selvom du kender alt, hvad jeg har gjort. Jesus, vi kommer til dig ved dit kors, fordi vi har brug for at lægge alle vores byrder foran dig og se, at du elsker os. Amen.